Hej bloggen. I dag der vil jeg vise jer et lille haul, eller faktisk et stort haul, synes jeg. Ja, og jeg vil egentlig bare begynde at vise jer, hvad det er, jeg sådan har købt her på det seneste. Så ja. Først så har jeg købt noget inde i Only, fordi at jeg havde købt nogle shorts, som jeg ikke kunne passe, og ja, så gik jeg ned og fik dem byttet. Og der fik jeg dem byttet til sådan en her top med sådan noget gennemsigtigt halløj inde i, kan man sige. Ja, og så den rimelig lang, og så den meget stor i ærmerne, så til sommer, når mig og min mor vi skal på ferie, så kan man have bikini indenunder og sådan noget, og så ser det bare rigtig, rigtig godt ud. Og så har jeg også købt sådan en kæde her. Sådan, den er meget, meget stor. Jeg synes, den er rigtig, rigtig flot. Ja. Jeg synes bare, den er rigtig flot. Og den her, den kostede 249, og blusen, den kostede 99. Og så det næste, jeg har købt, det har jeg godt nok bestilt ind på nettet, men det er de her shorts her. Ja. Som har sådan noget slidt halløjser nogle steder. Og som på baglommen her. Og dem har jeg købt inde på det, der hedder boost.com. Og de var på halv pris. De kostede normalt 375 eller 349, så fik jeg dem til 175, ja. Så det var dog ikke lige helt halv pris, men det var tæt på. Ja, og jeg synes, de er fra Just Female, og jeg synes egentlig bare, at de er rigtig, rigtig fede. Og så de højtaljede, hvilket jeg elsker. Jeg elsker højtaljede shorts, så det er bare rigtig, rigtig fedt. Undskyld, jeg sidder og kigger lidt opad nogle gange. Det er fordi, jeg har et spejl stående bagved, så jeg bliver nødt til lige at se, om jeg overhovedet kan se det, jeg viser jer. Og så, for at blive i den her lille shorts-kategori, så har jeg også været i H&M og købt nogle shorts. Og de er så fede. Jeg elsker de her huller nede for neden, og ja, jeg synes bare, det er virkelig, virkelig fedt. Også det her slidte noget nede i enden, jeg elsker dem. Og så er de også højtaljede, hvilket jeg som sagt elsker helt vildt. Og så koster de 199 kroner. Ja. Så kan jeg også lige se, hvordan de ser ud bagpå. Jeg elsker dem overalt på jorden, og det er virkelig, virkelig sådan nogle, jeg lige har ledt efter. Så det er bare rigtig, rigtig fedt. Ja. Og så for stadigvæk lige at holde os til den der shorts kategori, så har jeg også købt nogle inde på Trendsales. En eller anden, jeg kan ikke lige huske, hvad hun hedder. Men de kostede, hvad gav jeg for dem? 140. De er godt nok sådan en lidt sjov farve. Jeg vidste faktisk ikke lige, at det var den farve. Hun viste meget mere sådan blålige, men de er faktisk fede nok, synes jeg. Og de er Levi's. Og ja. Og så de højtaljede, og ja, de er bare rigtig, rigtig fine og fede, synes jeg. Så ja. Og så ja. Jeg ved faktisk ikke lige, om jeg har vist den her, men nu viser jeg den lige igen, hvis det er. Og så har jeg også købt den her top her fra H&M. Bare sådan en almindelig tanktop, som er høj i halsen, og det kan jeg virkelig godt lide.
Den koster 50 kroner, og ja, jeg synes bare, den er rigtig fin med sådan nogle store ærmer og sådan lidt gennemsigtig og sådan. Så den er rigtig god til at have sin bikini indenunder til sommer også. Når det måske engang bliver sommer. Og så noget andet, jeg også har købt ind i Only, det er min elskede læderjakke. Jeg elsker den så meget. Den lugter godt nok lidt af bål, fordi der var Sankt Hans i går, men ja. Men det er bare, den er bare rigtig, rigtig fed og har en rigtig fed detalje oppe på skuldrene. Jeg har slet ingen fornemmelse af, om I kan se det. Men det håber jeg, I kan, for den er så fed. Ja. Jeg kan se den om ryggen. Ja, den er bare rigtig, rigtig fed. Og ja. Den koster 300 kroner, 299 i Only, hvilket jeg synes det er ret billigt for en mega lækker læderjakke. Eller ikke læder, det er jo sådan en, hvad kalder man det? Importeret læder, eller sådan noget. Ja, det ved jeg ikke. Men så er vi kommet til min yndlings neglelakker, som jeg har købt inde i Freak. Den har ikke været lukket ordentligt. Nå, jeg håber ikke, den har taget skade. Men det er min yndlingsneglelakker, som jeg har købt inde i Matas. De her to her. Ja, de er fra Rimmel. Og de er så fine. Hvis I lige vil se, hvordan den røde ser ud, så ser den sådan her ud. Sådan nogenlunde. Nu har jeg slet ingen liv. Egentlig slet ikke. Jeg tror ikke lige rigtigt, I kan se det. Ja, men den er rigtig, rigtig fin, og den holder rigtig, rigtig godt. Nu kommer jeg kun et lag på. Hvor jeg nok skulle have taget 2 lag på, men den holder rigtig, rigtig godt. Jeg tror, jeg kom den på, hvad var det, forgårs eller sådan noget. Nej, ikke i forgårs. I dagen før i forgårs. Så den holder egentlig okay. Og de hedder, altså den røde her, den hedder 271 High Energy. Og den mintgrønne her, den hedder 045 Misty Jade, tror jeg. Eller Misty Jade, eller sådan noget, tror jeg. Og de to, de kostede 30 kroner stykket, så det var slet ikke vildt. Ja. Og så den næste, jeg har købt, er en taske, som jeg har bare ledt helt vildt meget efter. Den er så fin, og jeg elsker den bare helt vildt. Ja, og herinde i der er den bare sådan, ja. Så er der sådan en lomme her, hvor der er lynlås. Og så har jeg sådan nogle lommer til mobil og sådan noget. Jeg kan slet ikke lige se, om I kan se det. Det kan I nok godt nu. Ja. Ja, og den er så, jeg elsker den så meget. Jeg synes, den er så fed. Dog kunne jeg godt have tænkt mig den i sort, men den kunne man ikke. Den var der ikke, og jeg ville rigtig gerne have den nu. Fordi at, ja, jeg mangler bare en taske, sådan en hverdagstaske og sådan, ja. Og den har jeg købt i H&M, som I nok så inde i tasken. Og så har jeg givet 179 kroner for den, så det er jo slet ikke dyrt overhovedet. Men ja, det var sådan lige de ting, som jeg har købt lige inden for det. Vent, jeg har også købt de her Adidas bukser. Jeg skal lige se, om I kan se dem. Ja, det er de der, jeg kan faktisk ikke lige huske, hvad de hedder. Jeg synes bare, de er rigtig, rigtig dejlige at have på. Jeg har haft dem på her til min mundtlige engelsk eksamen i dag, og det er bare, I love it. Jeg håber, at I nød det her haul, den her video. Og så håber jeg, at I vil gå ind på min blog og tjekke den ud, og
like, kommenter, abonner, like, hvis I kunne lide den her video, den her type video. Så jeg ved, om jeg skal lave den igen en gang, når jeg køber noget. Og så kommenter gerne, hvad for nogle videoer I kunne tænke jer, jeg ellers lavede, fordi at jeg vil rigtig, rigtig gerne lave nogle videoer. Og så vil jeg rigtig gerne lave nogle videoer, som I gerne vil have, at jeg laver. Men ja, så håber jeg bare, at I også vil følge mig inde på Twitter og Instagram og Kik. Og ja, og jeg tror, at Instagram, Twitter og Kik, de kommer til at stå her på skærmen et eller andet sted. Og ellers så kommer de til at være nede i beskrivelsesboksen, ja. Ja, og så det var jo bare alt for i dag, og så håber jeg, I kunne lide videoen, og så ses vi i min næste video og på min blog. Hej hej!